Bevis for, at en arealfunktion er en stamfunktion til f af x. Hvis funktionen f af x er kontinuert og har positive funktionsværdier i et interval a til b, vil den tilhørende arealfunktion a til x være differentiabel, og der gælder, at a differentieret er lig med f af x. Med andre ord er arealfunktionen f også en stamfunktion til f. I beviset vil vi forudsætte, at funktionen f er voksende. Det gør vi for at gøre beviset lidt mere overskueligt, men sætningen vil også gælde i alle andre tilfælde. Vi benytter tretrinsreglen for at se på det. Arealtilvæksten må være det samme som a til x0 plus h minus a til x0. Vi går så ned i andet trin og deler med h, forskellen på vores x-værdier. Det vi sådan helt grafisk kan se, det er, at vi finder en rektangel, som er mindre end det her areal. Det er den rektangel, der hedder h gange f af x. Og så finder vi en rektangel, som er større end det her areal, mørkegrå areal. Den må så hedde f af x plus h, det vil sige den side herude, gange h. Vi får altså, at arealtilvæksten den må ligge mellem f af x0 gange h og f af x0 plus h gange h. Derfor så må f af x0 gange h være mindre eller lig med end arealtilvæksten, som må være mindre eller lig med f af x0 plus h gange h. Ved division med h, der får vi, at f af x0 må være mindre eller lig med arealtilvæksten delt med h, som er mindre eller lig med f af x0 plus h. Når vi lader h gå mod 0, så vil f af x0 plus h gå mod f af x. Hvis der står f af x er mindre eller lig med arealtilvæksten, som er mindre eller lig med f af x, så må arealtilvæksten jo være lig med f af x. Og derfor er arealfunktionen en stamfunktion til f af x.